Jeg vil prøve her at vise i praksis, hvordan man retter uden overhovedet at bruge musen. Lige nu har jeg min hånd på musen, som I kan se. I kan følge hernede i hjørnet, hvordan at jeg ikke bruger musen undervejs. Det første jeg gør, det er, at jeg har alle elevernes opgaver her rettet. Dem har jeg i en bestemt mappe, der ligger lige her. Og når jeg skal i gang med dem, jamen så snart som jeg har fundet mappen, så er jeg sådan set færdig med at bruge min mus. Så den ligger lige herover, så jeg kan se, at jeg ikke bruger den. Jeg bruger piletasterne til at manøvrere mellem de her. Jeg starter bare med den første elev og trykker på Enter, og så vil den sådan set åbne her i Word, og så kan jeg gå i gang med at rette. Jeg har afleveringen her, og det første jeg vil gøre, det er, jeg skal lige sige, at jeg skal ikke komme til at rette ikke sådan specifikt den her opgave, det er bare en test, jeg prøver bare at vise nogle af de ting, jeg gør, for at rette, så I må ikke hænge mig op på, at det jeg skriver helt forkert. Her vil jeg starte med, at jeg skal selvfølgelig lige have markeret ændringerne, og dem kan man ændre. Der er sådan en standard genvej, der hedder Ctrl-Shift-E, og det vil sige, at nu markerer jeg alle ændringer. Det vil sige, hvis jeg skriver noget her, så bliver det rødt, og hvis jeg sletter noget, så bliver det også markeret. Så nu har jeg altså registreret ændringerne. Det har jeg stadig gjort ved en tastegenvej, der hedder Ctrl-Shift-E. Hvis du synes, den er for besværlig, så kan du lave din egen tastegenvej. Men det kan du se i den video, der hedder, hvordan man opretter genvejstaster. Så kan du altså lave din egen, hvis du synes, den er for besværlig. Men Ctrl-Shift-E virker som standard. Nu skal jeg i gang med at rette den her. Og måden jeg gør det her på, det er, at jeg selvfølgelig har en række kommentarer, som jeg skriver rigtig, rigtig tit. Og dem, jeg skriver rigtig, rigtig tit, dem har jeg lavet en genvej til, og det er sådan set bare en tastekombination, som jeg har lavet ved hjælp af autokorrektur. Det betyder, at i den her aflevering, hvor eleven ikke har skrevet navn på, der vil jeg starte med at skrive det, og jeg har en tastegenvej, der hedder HN for husk navn. Men hvis det bare HN, det kunne jeg godt komme til at skrive en anden gang, men når jeg så trykker på mellemrumstasten, så ved den altså, at når jeg skriver HN, så skal jeg skrive den her lange smøre om, at de skal altså huske at skrive navn og så videre på. Det er en af dem, jeg bruger. Hvis jeg bare skal skrive en anden kommentar, altså for eksempel kommentere noget af det her, så markerer jeg altså teksten, og det gør jeg ved at holde Shift-tast nede, der sidder her eller herover. Holder Shift-tast nede og bruger piletasterne til at markere noget af teksten. Hvis jeg vil gå lidt hurtigere, så er det Ctrl-tasten. Sådan der. Og så skal man altså have en genvejstast til at finde en kommentar. Du måske tage fat i musen og gå herop i gennemse og ny kommentar. Det er altså alt for besværligt. I stedet for kan man lave en genvejstast. Og jeg har lavet en genvejstast, der hedder Alt-A. Så når jeg trykker på Alt-A, så kommer der en kommentarboks, og herover skriver jeg en eller anden kommentar. Det kunne både være en kommentar, jeg skrev med tasterne, det kunne også være en af de her forudentastede kommentarer, jeg har, som vil med en lille tastekode ændre til en lang kommentar. Når jeg er færdig med at skrive en kommentar, og gerne vil fra kommentarfeltet herover og tilbage til teksten, jamen så trykker jeg på Escape-tasten. Den sidder heroppe i hjørnet af tastaturet, sådan der, og så er jeg tilbage igen. Og det vil sige, at jeg går videre, og jeg vil måske også gerne kommentere det her. Indsætter en kommentar og skriver et eller andet tekst. Det her ser ikke så fornuftigt ud. Og så videre. Escape, og så er jeg tilbage igen. Og så går jeg altså bare nedad med piletasterne. Kommer jeg ned igennem, i stedet for eksempel at bruge scroll-tasten på musen. Så jeg bruger bare mustasterne. Hvis jeg vil lidt hurtigere ned en linje ad gangen, som musetasterne gør, så bruger jeg page up og page down. Der kommer jeg lidt hurtigere ned. Det kan man gøre ved de dygtige elever, hvor man kan springe lidt hurtigere nedad. Så altså, jeg markerer tekst ved at holde shift-tast ned. Indsætter en kommentar ved min genvejstast til kommentar. Indsætter noget tekst. Enten noget, jeg har en standard kommentar, som jeg har en tastekombinationsforkortelse for, eller bare skriver teksten. Og så er jeg sådan set igennem min aflevering, uden overhovedet at bruge musen. Når jeg er færdig, så skal jeg selvfølgelig lukke dokumentet. Det gør jeg ved at trykke Alt F4. Og så vil jeg selvfølgelig gerne gemme ændringerne. Jeg trykker bare Enter. Så lukker den. Og så skulle jeg gerne være tilbage ved min mappe før, hvor alle elevernes dokumenter ligger i. Så går jeg sådan set bare en piletast ned til den næste elev, eller en af de andre, hvis jeg vil have dem. Og trykker Enter for at åbne den, og så er jeg videre med den næste.
Stadigvæk, jeg har ikke brugt musen undervejs. Hvis jeg gerne vil se, når jeg nu har den her, hvis jeg gerne vil skifte mellem mappen, hvor jeg har, altså afleveringen her, som jeg har i Word-dokumentet, og den mappe, jeg har åbent, så bruger jeg altså Alt-tasten. Holder Alt-tasten ned og trykker på Tab, der kan jeg skifte mellem de programmer, jeg har åbent. Når jeg har sådan måske 30 elever, skal holde styr på, hvem jeg har rettet, jeg måske ikke lige tager dem i den rækkefølge, de står her, så er det trick, og der er jeg sådan set nødt til at bruge musen, beklager, men der trykker jeg lige herop på, at den skal sortere efter ændringsdatoen, fordi så, når den står sådan her, så vil dem, jeg har rettet, alle dem, jeg hentede, downloadet, i mit tilfælde fra Ludus, det kunne være Lecture også, de vil have den samme ændringsdato. Og de vil så ligge øverst, og så vil dem, jeg har rettet, de vil så ligge nederst hernede i bunken. Så på den måde vil man altid have dem, man ikke har rettet, øverst, hvis de står, man har sorteret efter ændringsdato med pilen opad, altså de nyeste først.